Hej Gina. Hej Tine. Ja, jamen vi har jo lavet en lille rapport på det her forsøg med fremstilling af acetylsyre. Og formålet med forsøget det er jo at fremstille acetylsalicylsyre ved hjælp af en syntese af to stoffer, som vi vil komme ind på senere. Men for lige at komme kort ind på acetylsalicylsyre, så er det et smertestillende præparat, medicinpræparat. Og derfor er det rigtig smart, fordi det er smertestillende. Ja, og så har vi nogle sikkerhedskriterier, vi lige skal huske at tage forbehold for, når vi laver forsøget, fordi vi har en del syre, der indgår, og det er blandt andet koncentreret svovlsyre, som selvfølgelig er meget ætsende. Og så har vi salicylsyre, som også kan være skadelig, og eddikesyreanhydrid, som er et mere reaktivt stof end almindelig eddikesyre, og så har vi etanol, som selvfølgelig er meget brandfarlig, som er en alkohol. Ja, og så har vi syntesen generelt, og så vil vi lige opremse alle de her eddikesyreanhydriden, alle de der elementer, der indgår i den her reaktion, som hvad en eddikesyreanhydrid er, hvad en salicylsyre er, hvorfor den hedder 2-hydroxybenzosyre, hvordan den fremstilles, og hvad det er for en reaktion, og så også lige kort, hvad acetylsalicylsyre det er noget mere grundigt. Og så den her katalysator, som vi tilsætter senere. Så først så har vi den her salicylsyre, som egentlig har den her fantastiske effekt, som kan bruges til rigtig mange ting. Blandt andet så er det i sindssygt mange naturlige elementer, som du ser frugt og slik, og det kan findes i, jeg tror det er piletræ og sådan noget. Det findes virkelig mange steder. Og så har det den her effekt her, at det kan bruges som lægemiddel. Men vi kommer ind på senere, hvorfor det ikke er så godt at bruge salicylsyre rent som lægemiddel, men det i stedet er bedre at bruge acetylsalicylsyre som et lægemiddel. Og så navnet ved den her salicylsyre, det er 2-hydroxybenzosyre, hvilket betyder, at den har en OH-gruppe, og den har en dobbeltbinding med et O, hvilket man ikke lige kan se på den model her, men et af de ord her sidder fast med en dobbeltbinding. Så det var lige kort salicylsyre. Så har vi acetylsalicylsyre, og som vi sagde tidligere, der har acetylsalicylsyre den fantastiske effekt, at den kan bruges som et lægemiddel, og det kan den i det, at når den bliver optaget, altså det er jo en pille, når den bliver slugt, så bliver den først optaget i blodet ved en hydrolyse, altså reaktionen går baglæns, hvilket vil sige, at normalt går den, når vi laver den her, så går den fra salicylsyre til acetylsalicylsyre, men når den kommer ned i maven, så sker der en hydrolyse, altså det omvendte, det har vi ikke lige med, det omvendte, hvor det går fra acetylsalicylsyre til salicylsyre, og derved kan det optages i blodet, i stedet for at det skader maveslimhinden, da salicylsyre, det har den her kæmpe negative effekt, at det skader maveslimhinden. Og så har det den her molekyleformel her, som er en sammensætning af et H fra alkoholen og et eddikesyre fra eddikesyreanhydriden, hvilket vi kommer nærmere ind på omkring reaktionen. Og så bliver der tilsat den her eddikesyreanhydrid, og vi tilsætter den her eddikesyre anhydrid, da den reagerer med salicylsyre og danner esteren, altså acetylsalicylsyre. Hvis man nu forestiller sig, at der kun var brugt eddikesyre i stedet for eddikesyreanhydrid, så vil der være fraspaltet vand i stedet for eddikesyre, men fordi der er brugt den her anhydrid, så vil den reagere med vandet, og reaktionen vil ifølge Le Chateliers princip, altså Le Chatelier, han siger, at et ydre indgreb i systems ligevægt fremkalder en forskydning, der formindsker virkningen af indgrebet. Altså så forskydes den længere mod højre, og anhydriden reagerer altså
meget mere voldsomt med vand, da der bliver spaltet eddikesyre, og så derved bliver der dannet den, altså det kan man se hernede, at den bliver, den reagerer med vand, og så bliver der spaltet 2 eddikesyre under en frigivning af noget energi, og det kunne godt tyde på, at det vil lave en eksoterm reaktion. Så den hydrolyseres altså på den her måde her. Og så skal vi se. Og så lige for at forstå, hvordan den her ester bliver lavet, altså den her aspirin bliver lavet, så er det, at der er en carboxylsyre, der bliver blandet med en alkohol. Altså en carboxylsyre gruppe, den indeholder et COO, altså en C med en dobbeltbinding O, og så et OH. Og den bliver altså blandet, det er vores, i det her tilfælde, at det er vores eddikesyreanhydrid, det bliver blandet med en alkohol, som danner en ester. Alkoholen, den smider, som man kan se her, den smider sit H over på eddikesyren, og eddikesyren anhydriden, den splitter sig op ved spaltning, og så sætter den sig fast på salicylsyren, og danner det her acetylsalicylsyre, som er en ester. Yes. Ja. Og så for at få reaktionen til at ske lidt hurtigere, eller sådan lidt, få skudt ligevægten mere til højre, så tilsætter man lige 2 dråber svovlsyre som katalysator. Fordi katalysatoren, den danner vand, når den reagerer med syren, og det gør, at der kommer mere produkt, og hvis der kommer mere produkt, så skal ligevægten også skydes mere til højre, det vil sige, at der er mere af salicylsyren, der bliver omdannet til acetylsalicylsyre. Så det er sådan, den fungerer som en katalysator. Ja, fordi salicylsyre er meget dyrt. Ja. Så lige kort om fremgangsmåden, så bliver der tilsat de her molekyler, der bliver tilsat 5 gram, eller vi har afmålt til 5,05 gram salicylsyre, og der bliver tilføjet 10 ml etansyreanhydrid, som bliver puttet i en konisk kolbe, sammen med 2 dråber af det her koncentrerede svovlsyre. Det blandes godt ved en gang omrøring i et vandbad ved en temperatur på 70-80 grader, og derefter så står det i et isbad, og så sker der under omrøring her ved opvarmning, der sker den reaktion her, og bagefter puttes det i et isbad, og efter den afkøling her, så blandes det forsigtigt ned i et 80 ml isafkølet ionbyttet vand i 4-5 minutter, og så skal man egentlig bare bemærke lugten, at der bliver dannet den her eddikesyre nu. Ja. Så har vi nogle data her, vi gerne skulle have. Vi skal blandt andet beregne her ved etteren, at der er anvendt overskud af etansyreanhydrid ved syntesen. Og man for først at beregne hvor mange gram, vi tilsatte jo 10 ml eddikesyreanhydrid, så for at finde ud af hvad moltallet for det var, så var man nødt til at regne det over i gram, og der fandt vi massefylden på det, så var 1,0 gram per kubikcentimeter, hvilket vil sige at vi gangede det med 10, og så fik vi en masse på 10,8 gram, og molar masse på eddikesyreanhydriden, det er 102,09 gram mol, hvilket giver os en molar eller en moltal på 0,106 mol. Og salicylsyren, der tilsatte vi 5,05 gram, og har en molar masse på 138,12 gram per mol, hvilket vil sige at vi fik 0,04 mol salicylsyre. Ergo så er der tilsat er der anvendt overskud af etansyreanhydriden en salicylsyre, altså 0,66 mol mere, hvilket svarer til 37,73% mere. Og så toeren her, beregn massen af acetylsalicylsyre, som der teoretisk kan dannes ved syntesen. Og der ved vi, at forholdet her
for salicylsyre til acetylsalicylsyre er 1:1, og salicylsyre er den begrænsede faktor, altså det er den, der har mindst moltal. Så vil det sige, at der bliver dannet det samme moltal af acetylsalicylsyre. Derudfra ved vi så også, at man kan i en tabelbog, at molarmassen på aspirin, den er 180,157 gram per mol, hvilket vil sige, at der teoretisk set kan dannes 7,2 gram af det her acetylsalicylsyre. Yes. Ja. Så har vi lige lidt omkring oprensning, fordi det er vigtigt, at man omkring det her aspirin har et meget rent produkt, fordi det er vigtigt, at vi undgår urenheder. Og der er 2 metoder, som er anvendt for at gøre produktet mere rent, og det er omkrystallisering og så titrering. Og først så vil jeg lige gennemgå omkrystallisering. Ved omkrystallisering, der udnytter vi, at aspirin det er tungt opløseligt i koldt vand, og det er let opløseligt i varm etanol. Så vi starter med at blande vores acetylsalicylsyre sammen med varm etanol for at få det sådan blandet sammen. Og så bagefter, så kan vi så hælde det, tilføje noget, eller putte det i noget koldt vand, eller hælde noget koldt vand i. Og når det så bliver afkølet, så vil acetylsyren, den vil udfældes. Og når det, så kan man så sugefiltrere det, hvilket vi har et billede af lidt længere nede. Så der har vi så, hvor man kan se, at det er blevet sugefiltreret. Så det man egentlig ser, der ligger der, det er acetylsalicylsyren, som så er blevet tungt, eller som så er blevet opløst, eller skal man sige, det er blevet fraspaltet i det kolde vand. Og det er så blevet et mere rent produkt nu, fordi vi har fået, vi har sørget for, at det kun er den acetylsalicylsyren, som er blevet, det er ikke blevet opløst i det er blevet afkølet. Så det er blevet på en eller anden måde fraspaltet, så man kan filtrere det fra. Jeps. Og så skulle jeg måske lige hurtigt nævne, hvorfor det er tungt opløseligt i koldt vand, og det er fordi, at i det bliver opløst i, eller det man prøver på at opløse det i vand, så kan det ikke lade sig gøre, fordi at den store C-gruppe, som er i benzo, som er i acetylsalicylsyren, det kan ikke, det stødes fra vand, fordi den er hydrofob. Og det skyldes, fordi der er så mange C-atomer. Til gengæld så er det opløseligt i varm etanol, fordi at OH-gruppen i aspirin tiltrækkes kraftigt af OH-gruppen i etanolen, og C-gruppen den er ikke upolær nok til at den frastødes etanolen. Så hydrogenbindingerne de trækkes meget kraftigt til etanolen, som også har OH, og derfor kan lave hydrogenbindinger. Ja. Og så vil vi så lige beregne udbytteprocenten her. Vi har fået et renere produkt, det vil sige, at vi har fået sorteret en masse urenheder fra, så vi har kun 3,09 gram nu, i forhold til hvad vi havde før. Og vi kan se, teoretisk så kan man få 7,20 gram, men vi har kun fået 3,09 gram. Så vi har så en udbytteprocent på 42,91%, hvilket er fint nok, eller det er ganske udmærket, fordi den skal ligge mellem 30 og 50%. Ja, og noget man kunne få udbytteprocenten op ved, det er at sørge for sådan ganske generelle ting, som for eksempel at sørge for at få udfældning til at virke optimalt, ved at man måske får kølet det lidt bedre ned, og man sørger for at få gjort det effektivt nok. Og det kan også være, man for eksempel ikke har haft tid nok til at nedkøle det, og det kan være sugefiltrering, hvor man for eksempel ikke, det kan være, at der er nogle små ting, der er røgnet igennem, eller det kan være, at man ikke har fået skrabet det hele væk, eller skrabet det hele over i det, man gerne vil have det fra. Ja, så tror jeg lige, at vi sætter den på pause.